små vandhuller med stillestående vand. De er mere lavvandede og mindre end søer. Det lave i vandhuller gør det muligt for sollys at trænge gennem vandet, hvilket er essentielt for fotosyntese og muliggør, at mange vandplanter og dyr kan leve her. Vandhuller kan være naturlige eller menneskeskabte. Vandhuller kan findes i mange forskellige omgivelser og udviser høj diversitet, hvad angår typologiske, vandkemiske og hydrologiske forhold. Permanente vandhuller kan tilbageholde vand hele året, mens midlertidige vandhuller kan indeholde vand nogle få uger eller måneder om året. Midlertidige vandhuller er hjemsted for et diverst, unikt og specifikt samfund af akvatiske arter, eftersom mange af de tilstedeværende arter har udviklet specifikke tilpasninger for at kunne overleve dramatiske ændringer i tilgængeligheden af vand. Vandhuller er ofte ikke isoleret fra hinanden i landskabet. Et pondscape er en samling vandhuller inden for et område, der tilsammen giver en række betingelser, der understøtter større biodiversitet og flere økosystemtjenester. Vandhuller omfatter 30% af det globale stillestående vand og giver mulighed for en høj grad af biodiversitet, herunder planter, invertebrater, padder, krybdyr og vandfugle og vandpattedyr, hvoraf flere er endemiske, sjældne eller truede. Nogle af dyrene, der lever i vandhuller, er meget vigtige for kontrollen af plagsomme insektmængder og i fødekæden. Globalt er biodiversiteten højere i vandhuller end i søer, floder og mindre vandløb. Vandhuller er med til at regulere vandkredsløbet ved udveksling af vand med omgivelserne, grundvandsdannelse, fugtighedsbalancen i jorden, hvilket afbøder eller reducerer virkningen af oversvømmelser. Vandhuller kan hjælpe med at afbøde klimatiske ændringer, blandt andet ved at optage kulstof fra atmosfæren. Er også vigtigt for skabelsen af smukke landskaber, og er værdifuld for menneskers velvære, fritidsaktiviteter og turisme. Mange vandhuller forværres og forsvinder imidlertid hurtigt. Mere end 50% af Europas vandhuller er forsvundet i løbet af de seneste århundreder. Den lille størrelse og generelle mangel på lovmæssig beskyttelse gør vandhuller meget sårbare over for opfyldning og ødelæggelse. Hovedårsagen til vandhullernes forsvinden er bymæssig og industriel udvikling, intensivt landbrug og skovproduktion, forurening fra gødning og sprøjtemidler, samt dræning. Invasive arter, som med overlæg ofte introduceres af mennesker. Invasive sumpskildpadder, fisk og krabstyr er kendt æder, invertebrater og padder, hvilket kan føre til nedgang eller oven i købet lokalt uddøen. Nogle invasive planter dækker hele vandoverfladen og efterlader ikke plads til hjemhørende planter, ej heller ilt til organismer under vandoverfladen. Slutligt. Klimaændringer og tørke truer disse habitaters fremtidige eksistens, især i sydeuropæiske områder, hvor nedbørsmængden forventeligt vil falde. Internationale forskningsprojekter som Ponderful er nødvendige for at belyse vandhullernes rolle i afhjælpning af og tilpasning til klimatiske ændringer, beskyttelse af biodiversitet, levering af økosystemtjenester og optimering af deres anvendelse som naturbaserede løsninger. Den væsentlige globale vigtighed af vandhuller nødvendiggør passende lovmæssige bestemmelser, planlægning og bevarelse på lokalt, nationalt og internationalt niveau. Tæt samarbejde mellem videnskabsfolk, politikere og interessenter er essentielt for implementering af effektive metoder til at maksimere brugen af vandhuller til bevarelse af biodiversitet og kampen mod klimatiske ændringer. Disse skrøbelige økosystemers fremtid er i vores hænder.